synger Hilda Freisorg og Sune, de fire første vers. Hilda Freisorg forsoner verden, dig med tornekroner. Du, det ser jeg her i sinde, hos en grøn, som gås at vinde, giv dertil mig mod og held. Hvad har dig vores Gud bedrøvet, og hvad elsker du hos støvet, at du ville alt opgive for at holde os i live hos dig at meddele hin. Kærligheden hjerte gløden stærkere, hvor var end døden. Heller giver du en tager, hjertets og i hjertets skulde. Hvad udsprang af disse fjelle, navnet vær til at gengælde, frelsommen, din noget ved at være, og fred for Gud, vor Far og Herren Jesus Kristus. Det er det hellige evangelium, skriver evangelisten Johannes. Han måtte selv bære korset ud til det sted, der bliver kaldt Kranjepladsen. På hebraisk hedder det Golgata. Her sønder de ham op på korset, sammen med to andre, en på hver side af ham, med ham selv i midten. Pilatus havde sat et skilt på korset med ordene Jesus fra Nazareth, jødernes konge. Der var mange jøderne, der læste det, for Jesus blev henrettet et sted, der lå tæt på byen, og skiltet var skrevet på både hebraisk, latin og græsk. De jødiske ledere sagde til Pilatus, at han ikke skulle skrive jødernes konge, men i stedet han påstår, at han er jødernes konge. Men Pilatus svarede, hvad jeg skrev, det skrev jeg. Det bliver ikke ændret. Da soldaterne havde hængt Jesus op på korset, tog de hans tøj og delte det i fire dele. En til hver soldat. Men da hans kjorte var vævet i et stykke, fra øverst til nederst, og derfor var helt uden sammensyninger, ville de ikke rive den i stykker. I stedet sagde de, lad os trække lod om, hvem der skal have det. Og det gjorde de så. På den måde gik skrifternes profeti i opfyldelse. Der står nemlig, de delte mit tøj imellem sig. De trækte lod om mit tøj. I nærheden af korset stod Jesu mor sammen med sin søster Maria, der var gift med Klopas, og Maria Magdalene. Ved siden af Jesu mor stod den disciple, Jesus elskede mest. Og da Jesus så dem, sagde han til sin mor, se, her er din søn. Til disciplen sagde han, se, her er din mor. Og for deraf tog disciplen sig af hende, som om hun var hans mor. Nu vidste Jesus, at det hele var gennemført, og for at opfylde skrifterne sagde han, jeg er tørst. Der stod et kar fyldt med sur vin i nærheden. Soldaterne satte en svamp, der var dyppet i vinen, op på en stang og stak den op til hans mund. Da Jesus fik vinen, sagde han, nu er alt, som det skal være. Og så bøjede han hovedet og døde. Dagen efter var det påske,
og desuden en vigtig sabbatsdag. Og jøderne ville ikke have, at de henrettede skulle blive hængende på korserne, indtil at sabbaten var over. Derfor bad de Pilatus om at give ordre til, at benene på de henrettede skulle knuse, så de døde kunne dø og kunne blive taget ned fra deres kors. Soldaterne begyndte med de to mænd, der var henrettet ved siden af Jesus. Da de kom til ham, så de, at han allerede var død, og derfor knuste de ikke hans ben. I stedet stak en af soldaterne ham ned i siden med et spyd, og straks flød der blod og vand ud. Det ved I fra en, der har fortalt om det. Han har selv set det, og derfor ved han, at det, han siger, er sandt. Nu bekræftede han det for jer, for at I også kan tro på det. Sådan som skrifterne og profetierne i opfyldelse. Der står nemlig, ingen hans knogler skal knuses, og et andet sted står der, de vil se på ham, som de har gennemboet. Amen. Måske kender I det. Fornemmelsen af noget er sørgeligt og dystert. Og det er det, langfredag er. Langfredag, den er en dyster dag i påsken. Det er den dag, hvor Jesus døde på korset, og derfor så er alt tom. Der er ingen lys, og der er ingen blomster. Langfredag døde på korset. Ja, det bliver her den nye Bibel 2020, kaldt for det, som den er. En henrettelse. Den værste, man kunne finde på i den tid, hvor Jesus levede og romerne herskede. Han, som var Guds søn, fik den værste død, man kunne tænke sig. Han blev hængt op på et kors, og evangeliet taler for sig selv, når det beskriver, hvordan han blev pint og hvordan han blev hånet. Skiltet med indskriften, Jesus af Nazaret, jødens konge. Det er nok ment som en hån. Men vi, som har hørt om hans fødsel, hvordan de vise mænd ledte efter en konge, om Jesu indtog i Jerusalem, hvor han blev hyldet som en konge, og Marias salving af ham, noget som man gjorde med konger. Og jeg ved ikke med jer, men for mig, der er indskriften sand. Han er den sande konge, himlens konge. Langfredag, ja, det kan synes at være sørgens og sorgens dag. Men det er også taknemmelighedens dag. For Jesus døde for vores skyld, og det kan vi kun være taknemmelige over. For hans død, det gav os håb om en fremtid. For uden hans død, der ville der ikke være en opstandelse. Naturen, den vågner op i disse dage. Det er forår, og alt hvad der lå som dødt i jorden, det er fornyet liv. Det er jo det, langfredag er for os. For vi ved jo alle sammen, at vi skal dø en dag. Men med Jesu døde opstandelse, der har vi et håb. Et håb om et liv hos Gud en gang. Så lad os fejre påske og glæde os med håbet om opstandelsen, der lyser for os alle bag langfredags bitterhed. Vi kan ikke fejre det i store flokke i år, men vi må huske på, at Jesus han er der, hvor to eller tre er forsamlet i hans navn. Det har han selv lovet os. Jesus, han holder ikke afstand. Nej, han er os nær. Som den ven, den frelser og den konge, han nu engang er i vores liv. Og lad os alle sammen i fællesskab bede den bøn, han selv har lært. Fader, du som er i himlen, hellig vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skylder. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget, og magten og æren i evighed. Amen. Og modtag alle Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lad sit ansigt lyse over dig og være dig nådig.
Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred. Amen. Og vi synger de fem sidste vers af salmen Hilleleg frelser og soner, nummer 192 i den danske salme. Dog jeg tror, at dine